Jeg hedder Katrine Ertebjerg, og jeg er billedkunstner. Udstillingen, jeg har her i Nikolaj Kunsthal, hedder En sky af en pige, af en dreng, af en kat. Jeg tænker, at det er som at kigge op i himlen og kigge på en sky og se den forandre sig, og så ligesom se forskellige ting i den sådan ret åbne form. Det er jo et surrealistisk univers, hvor der er mange genkendelige motiver, men hvor tingene også er drejet, så den ligner ikke den faktiske virkelighed. På en måde kan man sige, at jeg er sådan fascineret af det, at verden er besjælet. Altså det her med, at der findes så mange forskellige levende væsener, og jo måske også en fascination af, at der er mere liv, end man kan forholde på. Jeg har jo i den her udstilling valgt at inkludere nogle af Ōtaishis værker, fordi at hans univers er fascinerende for mig, og fordi at jeg føler mig beslægtet med nogle af de interesseområder, han havde, da han levede. Altså man kan sige, at der er nogle lighedspunkter. Han arbejder jo også med sådan blandingsvæsener. Vi ser i udstillingen sådan nogle kattekvinder, som også at var noget, som jeg altså har arbejdet med, blandinger mellem dyr og menneske. Jeg er meget fascineret af, hvordan mennesker evner at ligesom at gå over i et andet menneske, eller gå over i et andet levende væsen, og have en fornemmelse for den her anden. Det er jo det, der gør, at vi har empati, og vi ligesom føler slægtskab med andre mennesker og andre levende væsener. Vi er jo beslægtede alle sammen. Altså, vi behøver ikke at være så bange for hinanden, eller bange for, at man ikke er god nok, eller bange for, at man ikke forstår ting på den rigtige måde. Jeg håber, at den her udstilling er med til at åbne noget i andre, som de kan tage med sig ud i verden.